Jo, der er som rigtig pænt i København, sådan en varm sommerdag. Selvom Platon og Shakespeare er blevet midlertidigt degraderet, er der ingen, der vil finde på at tro, at disse unge mennesker indebærer destrukt. Nej, vi synes som alle sammen, at det er rigtig hyggeligt med studenter. Slutningen på alt det hårde slid, hårdere for nogen end for andre, må selvfølgelig fejres, inden livets alvor lægger helt beslag på talentet. Det at springe over stakitter, der står som borgerlighedens vagtposter, giver en herlig krilleren inderst inde. Danskere elsker udlændinge, ikke sandt? Og vi viser gladeligt alt, hvad vi har frem for dem. Erik her vil derfor absolut præsentere sin kusine Kirsten for sin ven Jack, fordi han er udlænding. Kirsten fører en rasende kamp mod studenterstrømmen. Hun må frigøre sig, føre sin egen tilværelse. Selvom det her skete hurtigere end ventet. Erik, der er landmandssøn, i øjeblikket den mest nøgterne, foretager, som det sig hør og for en værts pligter og præsenterer kitten for Jack, som er kommet for at studere til rigtig ingeniør i Danmark. Det er nemlig stedet for den slags. Men han kan som godt spare sine talegaver. Unge mennesker har ikke svært ved at finde ud af det. Alt bliver arrangeret uden ord. Man har allerede aftalt at se på byen sammen. Nu er København meget mere, end man ser fra strøget. En by er jo en levende organisme, bygget af mennesker. Alle gyder, gader, gårde og idyller er skabt af menneskehænder for at skabe ly mod vind eller regn. Byen er en vældig mosaik samlet af menneskers drømme i fortid og nutid, afspejlet i pytter, vinduer eller gadespejle. Og vi indfødte kan godt komme på arbejde, når vi skal blive fremmede, at der er mere ved det hele, end et farvebillede kan gengive. Hej. Fisketorvet for eksempel får sit eget perspektiv, når man ved, at der allerede solgtes fisk her på Absalons tid. Derfra, hvor han nu sidder, kan han holde øje med politik og tradition, uden at behøve at skele til nogen af delene. Ligesom det giver perspektiv at kravle op i kirkespierne for at danne sig et greb om en by, er det gavnligt at tage den nedefra, så at sige, fra kanalerne. Man mærker her bedre dagliglivets banale atmosfære, der strømmer ud fra hvert enkelt hus. Her er smagen ikke identisk med den, der for tiden forfægtes på bjerget, men snæver som horisonten. Huset foran. Danskerne har en tilbøjelighed til at bryde bølgen.
En tilbøjelighed, der er 1000 år gammel. Og i tidens løb har vi fået lært os, hvordan man bygger skibe selv. Og godt. Vi kan også blive en smule rørt, når vi kan prale med, at vi har verdens fotomodel nummer 1. Og så giver hun jo anledning til at fortælle lidt om H.C. Andersen til fremmede. Måske er der nogen, der synes, at hun kunne være anbragt. Vandmoderen er langt mere tilgængelig. I det hele taget var det gamle brygger Jacobsens idé, at kunst skal kunne ses fra alle sider. Og det var enten den er assyrisk, egyptisk eller moderne. For kunsten er et udtryk for alle tider, alt liv. Hvis kunsten er liv, ja, så vil enhver hævde, at han har lov til at nyde begge dele. Og vi danskere har ord for at kunne nyde livet. Mens børnene og de barnlige sjæle morer sig i forlystelserne, kan vi lige bare gå op og ned og se på, eller lytte til det gammelkendte. Selvfølgelig er der stemningsfuldt i Tivoli. Ikke mindst når påfuglehalen går til side for pantomimeforestillingen. Der findes ikke mage. Kulturhistorie og eventyrland lige foran vores øjne. Når Harlekin i sin ternede dragt og sorte maske svinger sin tryllestav, sker de forunderligste ting. Når Columbine, enhver ung piges ønskedrøm af en ulydig datter, forelsker sig dydigt, ja, så må vi overgive os. Hun er så eviggyldig. Pierre selv, børnenes yndling, der altid kommer galt afsted. Det evige symbol på bristede forhåbninger. Jo, vi kender nok Tivoli som forlystelsesparken med de 10.000 af lamper, Pariserhjul, rutsjebane, harmoniorkester, sukkervat og popcorn, men også som noget mere. Et sted, hvor man kan slappe af i fred.
I Danmark kan vi lide at lave pæne ting. Det er en indgroet fornemmelse fra fjerne tider, at det skal være ordentligt håndværk. Traditionerne blander sig med nye impulser. For kunsten må gå nye veje. Nye veje med gammelt værktøj. Sølvtøj har fået nye linjer, men metoderne ved fremstillingen er de samme, de håndværksmæssige. Træ forarbejdes til moderne form, men med de gamle bøger som lærer og mestre. Nu til dags er tingene ikke alene kunstneriske, de er også praktiske, hvor der får mange flere mennesker til at købe dem. Og det er ganske rart for os danskere, for så kan flere og flere sætte sig ned og skabe kunst. Ikke bare for kunstens skyld, men også for økonomisk gevinst. Og det grove arbejde til den fineste detalje bruges hænderne. Der arbejdes meget med hænderne i Danmark, men også med benene. Som for eksempel de, der danser i den kongelige ballet. De ved, at det er et hårdt arbejde, men der er jo også en tradition, der skal leves op til og udbygges, da der er efterspørgsel fra udlandet. Det er en ganske behagelig følelse at have noget udlændinge synes om. Alle i Danmark kan lide vores ballet. Form og farve og et stænk af humor. Jo, vist er der meget pænt at se på udstillingerne, men det skal der selvfølgelig bruges også i almindelige hjem. Eriks, for eksempel. Erik! Det kunne se ud, som om Erik må til at skrubbe lidt dansk jord af hænderne, så han kan se ordentligt ud, når han får besøg. Den, der foretrækker at holde ferie i Danmark i stedet for at drage udenvælds, ved, at det er herligt. Ganske vist kan man rejse fra den ene ende til den anden, fra daggry til solnedgang. Men man kan jo også være længere tid om det, og der er altid noget at opleve.
eller Æggebro. For turister er færgeturen en velkommen afbrydelse. Det charmerende er, at der altid er vand. Lige meget hvorhen man vender sig. Også lidt til at drikke af. H.C. Andersen lod sig gerne inspirere af det idylliske ved vort land. Og enkelte romantikere i dag bliver stadig inspireret. Ikke mindst de, der fremstiller turistplakaterne. Og man kan jo ikke nægte, at også ser sådan ud. Traktorer er som regel ikke det mest polerede, man har. Men denne her er ny, og er med til at bevise, at mekaniseringen af landbruget går stærkt fremad. Og så er det altid sjovt at lege med oliekande og skruenøgle, så længe køretøjet er nyt. Halvdelen af vores 200.000 gårde har traktorer, og nogle har også magetærsker. Det sparer tid og energi, og gør det lettere at hamle op med konkurrencen fra udlandet. Nu er det Erik, der står for tur. Han må forklare lidt om mejeribrug, der naturligvis i Danmark begynder med Caroline. Caroline arbejder sammen med videnskaben, konsulenten og landmanden på at fremstille lurmærkede kvalitetsprodukter. Vi kan lide at lave gode mejeriprodukter. Derfor gennemføres en omfattende kontrol lige fra besætningen til det færdige produkt. På mejeriet gennemgår mælken en række strenge prøver. Man har forøget proteinindholdet, forbedret mælkehygiejnen og automatiseret mejeridriften i høj grad. Noget af mælken laves til ost. Til det store, varierede udvalg af oste, vi eksporterer til 100 lande. Siden 1939 er eksporten seksdoblet, og vi er verdens 3. største osteeksportør. Drejer det sig om smør, står vi endnu stærkere. Vi er nummer 2 på verdensmarkedet som smørproducent. Alt smøret er standardiseret og standardpakket. Kvalitetskontrollen er uafhængig af producenten. Det giver virkelig kontrol. Og smørets fine aroma og kvalitet fremkommer efter recepten lige fra kernen i pakken. Selvfølgelig putter vi ikke alle vores æg i samme kurv. Tværtimod får hvert og et meget omhyggeligt eftersyn, før det når så langt, at det kan få stempel på bagsiden, der fortæller alt om det. Næsten alt. Dog ikke navnet på hønen, der lagde det. Spørgsmålet er, hvor ville sådan et æg ende uden en dygtig organisering?
Derfor arbejder dansk landbrug sammen med dansk industri. For eksempel spiller køleanlæg en vigtig rolle, når det drejer sig om at holde landbrugsprodukter friske. Så det er naturligt, at der fremstilles artikler for køleanlæg her i landet. I det hele taget har vi vel forstået at udnytte vor mangel på råstoffer. Is er stadigvæk fremragende, når det drejer sig om at holde fisk frisk. Og danske fiskere fanger jo ikke så få tons fisk. Stort set regner man blandt kendere med 2 slags fisk. Konsumfisk og industrifisk. Konsumfisken skal naturligvis sorteres og vejes, før den bliver solgt på auktion. Det ser tilfældigt ud, men den mindste vippen med øjenbrynene kan repræsentere en formue. 37 kroner 37 øre. Der er 21, 38 kroner 39 kroner 39 øre. 39 øre. Der er 40 øre. 41, 42, 42. 42, det blev torvand. Det ville være en dårlig forretning, om man lod fiskene vente. Folk, der opkøber fisk, sørger for, at de kommer til øjeblikkelig behandling på filetfabrikkerne lige ved siden af i havnen. Forbrugerne rundt om i verden har meget kritiske blikke. Det gælder om, at fisken er frisk og velsmagende, hvis den skal klare sig på verdensmarkedet. Naturligvis er der ikke noget, der er så friskt og velsmagende som en dybfrosset fisk, lige fanget i Nordsøens skummende bølger. Fiskeri kan stort set betegnes som en anstrengende rutine. Men alligevel er det spændende, når skipperen giver ordre til at hale ind. Det tager tid. Længe før man overhovedet ser en fisk, gælder det om at bjerge ca. 200 favne stålvejer og mellemline, der skal vindes omkring spillets tromle. Og så er det første, der kommer op, ikke engang en fisk. Det er de store, halvtons tunge skovle, der holder nettet nede på bunden, mens trålet trækkes afsted. Nu bliver det rigtig spændende. Og man ved jo ikke, hvor meget eller hvor lidt, der dukker op. Det her ser dog ganske godt ud. Der skal vel nok være et par tons i det træk.
sådan en fiskekutter er heldig, kan den komme hjem efter en tur på 10-12 dage med rundt regnet 60-70 tons fisk ombord. Det er ikke konsumfisk, men industrifisk, beregnet til sildeoliefabrikkerne. Starter vi! Men havet kan være forræderisk. Der er stormvarsel, og pludselig er uvejret lige over hovedet. Mærkværdigt nok. Kutterne bliver ved med at fiske. Der er danskere, som fanger fisk, og danskere, som ikke gør det. Der er danskere, som laver alt muligt andet. Men én ting er sikkert. Vi arbejder alle sammen hen imod at forbedre mulighederne i vort lille, men 1000-årige land, så vi kan holde os oven vande i kampen på verdensmarkedet.